Hvad bliver afgørende for den sejr, I kommer efter? Hvad er det, du tror, der kommer til at afgøre kampen? Det bliver nok ikke den kønneste kamp. Nu har jeg lidt tvivl om, hvor god banen er, og jeg tror, at vi kan forvente, at Brøndby kommer og vil slås mere end spil, og det må vi jo gribe an med samme midler. Jeg tror, det bliver en kamp mere end en flot spil. Der har været utrolig meget snak fra medierne og så videre udefra forud for kampen her. Hvordan er det som spiller sådan at opleve den her hype omkring kampen? Det er dejligt. Det er jo det, vi godt kan lide. Altså, vi kan godt lide at spille for fuld stadions og spille afgørende kampe, så det er helt klart en både for os og for Brøndby, så lidt anden måde, den er vigtig, ikke? Men lige så vigtig måske, så det skal nok blive rigtig godt. Det er sådan, vi helst vil have det. Hvordan holder man fokus? Det er ikke noget problem. Det er jo det, vi er ansat for, og det er det, vi helst vil. Det er de her kampe, de tæller lidt højere sidst på året end gennemsnittet. Og hvordan har man det lige før, man skal ud og spille sådan et lokalt derby? Der har man det forhåbentlig godt. Det håber jeg, fordi at, som sagt, det er jo det fedeste. Jeg tror godt, jeg tør at tale på de flestes vegne og sige, at det er det, der giver de bedste følelser. Og man skal bare være koncentreret. Altså, det er trods alt bare en fodboldkamp, ligesom alle de andre. Så den skal vindes. Hvordan har man det lige før, man skal ud og spille en kamp, der kan give en mesterskabet? Så har man det godt, fordi man selv kan afgøre det. Så det er heldigvis i år sådan, at vi selv kan afgøre det. Så det giver en lettere følelse, tror jeg, en gladere følelse. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.